Kender I det, når man skal bygge et hus? Så tager man og støber et fundament. For et godt fundament, det skaber et godt hus. Det er faktisk det, jeg gør med mit arbejde gennem 15 år. Det er, at jeg skaber arbejdsglæde og godt lederskab. Derfor har jeg denne her hjerne med mig, fordi det er det, der er fundamentet. Det er positiv kognitiv psykologi og hjerneforskning. Hvis du ikke har en virksomhed, der bliver støbt med godt arbejdsglæde og motivation, så er du dårligt kørende, så har du et dårligt hus, du har en dårlig virksomhed. Det er det, jeg arbejder med, det er simpelthen at få skabt denne her high performance teams ud fra positiv kognitiv psykologi og glæde og positivitet. Jeg skaber arbejdsglæden fundamentet sammen med dig og dit team. For hvorfor være et team, der kører her og har succes? Hvorfor ikke stræbe efter det, der er endnu bedre? Et af mine kommende foredrag, det er et samarbejde med Dansk Industri og Erhvervsforlaget Praksis. Det handler simpelthen om at få masser af succesfulde mennesker til at fortælle om, hvordan er formlen for dem. Og det, der faktisk er kommet indtil videre af vores evidens, det er, det viser sig faktisk, at de er meget mere succesfulde, fordi de har den der positive begejstring. Det stråler ud i nærmest de fjerneste hjørner i virksomheden. Det er det, jeg gerne vil inspirere dig og dit team og din virksomhed til at lykkes endnu bedre. For jeg er slet ikke i tvivl, om I gør det godt i dag, men hvordan ville det være, hvis du blev endnu bedre? Så det glæder jeg mig til at i fremtiden at komme ud og inspirere dig og få skabt den der gode, gedigende arbejdsglæde, som man tjener penge på og går lige på bundlinjen.